Godmorgen. Vi har fået en opgave med, at vi skal lave os et lille bål. Og jeg har tænkt mig at prøve at vise jer, hvordan man laver en gammeldags ildbue. Nu skal I bare se. Jeg er jo snydt lidt hjemmefra. Når vi skal lave bål på den måde, så man skal lave sådan en lille bue her. En båret gren, man kan selv bukke den. Og så et stykke paracord, man binder rundt om. Eller et andet stykke snor for den sags skyld. Og så skal man sådan en lille bræt her. Uden at tørt træ, hvor man laver et lille hul. Man laver et lille hul med sin kniv. Sådan her. Kører rundt på gangen. For dernede i, der skal nemlig være en pind, som kan snurre rundt. Sådan her, skal I se. Der. Og jo hurtigere den kører rundt, jo større friktion er der. Og på et eller andet tidspunkt, så begynder man at se røg. Og når man så ser røg, så laver man en lille hak heri. Sådan der. Og sådan der. Og så lægger man sine tørre materialer nede under. Og man kan starte med noget lidt sådan tørt græs, ligesom det her. Det er det faktisk en fuglerede, jeg fandt. Og så lidt birkebark, man blander sammen. Og så efterhånden, som der kommer mere og mere røg, så tager man lidt større materiale. Der har jeg lavet en masse små spåner af noget tørret hassel, som så tilføjer. Og så på et andet tidspunkt, så bliver der altså kommet godt gang i bålet. Og der er altså vigtigt at have alle materialerne klar, inden man går i gang, fordi skulle det nu ske, at man får gang i det, og man ikke har noget at smide på bålet, så går det ud igen. Så derfor så er det altså vigtigt at have alting klar. Det er også lidt andre tørre strå her, og så er lidt større hasselgrenen klar. Jeg ved ikke, hvor stor jeg laver bålet i dag, men og så er jeg lidt træt ud, så er det fordi det er tidligere om morgenen, og vi fejrede Lenes fødselsdag i går, så I må lige bære over med mig. Men for katten. For at man ikke skal brænde fingrene alt for meget, så kan man lave sådan en lille bræt her. Man kan ligge på toppen af sin pind. Nu kan jeg lige rykke tilbage. Sådan her. Sådan her. Og så lægger man pinden ovenpå sådan her, så man kan presse ned imod, for ikke at brænde fingrene alt for meget. Og nu skal I se. Så tager man sin bue. Vikler rundt om. Sådan her. Så lægger fingrene ud. Upsi. Lægger den på her i sit hul, man har lavet ned i det tørre stykke træ. Så tager man det er meget kønt, men det her lille stykke her ligger ovenpå. Og det kan altså være en god idé at lægge et lille stykke blad. Det kan være sådan noget skvatterkål her. Op på toppen for at mindske friktionen på det øverste stykke. Det er jo ikke der skal være ild, det er nede i bunden. Og så stille og roligt. Så begynder man så at køre her. Og nu lige over en gang i den. Det kan godt have lidt tid lige at komme i gang. Og nu kommer der allerede røg. Kan I se det? Ja, det kan man godt se. Sådan. Og når så begynder at komme røg, så er det, at man tager sin kniv, og så skærer man et lille hul her. Det dufter helt af sløjtlokale. Ligesom en gang, man ligesom skulle brænde navne i askebær, den slags, eller hvad man nu lavede. Så laver man en lille hak. Og grunden til, at man laver et lille hak, det er altså for, at gløderne de kan løbe ud i det materiale, man gerne vil have ild i. Nu er min kniv forfærdelig sløv. Kan jeg lige gøre sådan her. Bum. Man skal helt ned i bunden af den kejle, man har fået lavet i træet. Men det giver lidt god tid, så kan man så få gjort det her ordentligt, så man forhåbentlig kan få lavet sig lidt ild. Sådan. Nu er der blevet lavet et lille hak, kan I se det? Lige der. Og så er det så meningen nu, at jeg tager noget af det her, min fuglerede, og lægger ned under her. Og så skal jeg lave en glød nu. Og den gløden kan så ligesom vippe ud ned i fuglereden. Og så forhåbentlig, så kan I få til bål. Men nu må vi lige se, vi giver det et forsøg. Og nu begynder det nemlig at regne. Typisk. Så, jeg har lidt birkebark under. Birkebark, det er rigtig godt, hvis man skal lade sig et bål. Sådan. Du kan selvfølgelig ikke se mit ansigt, men sveden pibler af mig. Ej, det passer måske ikke helt. Men sådan.
Vi prøver igen. Og det er altså temmelig hårdt det her. Det man så kan se. Jeg skal se om vi kan vise det. Den er ikke helt god nok endnu. Hvor er kameraet henne, når det sidder der? Sådan her. Kan I se den? Den er helt sort nu. Og en lille kanal fik lavet den allerede helt sort af små forbrændte stykker træ. Så det her, det skal nok komme til at fungere om et øjeblik. Så jeg må heller lige køre lidt videre. Jeg sætter lige på pause, indtil jeg får ild i det.